gode dag alle sammen, og velkommen til The Comebacks of All YouTubes. Det er off-season comeback nu med et helt sprinter nyt navn. Noget med DFNA. Jeg har ikke fundet på navnet endnu. Jeg siger det bare, fordi så er jeg nødt til at tænke mig selv til at finde noget. Men noget med DFNA. Og det skal vi også lidt snakke om i den her video. Nu er jeg kommet hjem fra ferie, og det er jeg stadig sikker på, er den her video er den første video, jeg laver, efter jeg er kommet hjem. De andre har jeg lavet før torsdag. Så den første video tilbage. Så der er også en masse ting, vi kan snakke om. Jeg har ikke snakket om, hvordan min træning har kørt. Ja, siden jeg stod afsted, og før jeg lavede off-season, før vi tog afsted og alt det der. Så vi er tilbage nu, og nu er der lidt smule mere fokus på konkurrencen, som ligger i september næste år. Jeg tror, den ligger på den 12. september. Ja, som er den min første konkurrence, DFNA Open Championships, hvis jeg kan huske helt forkert, er det det, konkurrencen hedder. Hvor jeg skal stille op i junior bodybuilding, eventuelt open, det må vi se på. Men lidt hurtige facts omkring, hvad der sker lige nu. DCL lige nu, det er den reelt sidste uge af min fase. Den har været meget hypertrofi-fokuseret. Jeg har stort set ikke haft øvelser, hvor jeg skulle meget under 6 gentagelser. Ofte ligger det omkring 8+. Hvilket også betyder, at loadet, jeg har brugt i de forskellige øvelser, har været lavere end de tidligere faser, hvor jeg har kørt rigtig mange øvelser mellem 6 og 8 gentagelser, også nogle gange nede med 3 og 5. Hvilket også betyder, at jeg generelt er blevet mindre fatiget af den her træningsfase, samtidig med, at rib ranges var højere, så fordi jeg kom hjem fra ferie og var nødt til ikke at starte forfra, men at starte fra et lavere punkt end der er sluttet, så har lulutsene også været lavere på grund af det. Så det betyder, at det her det er den femte uge, men Morten har sat mig på en halv deload næste uge, hvilket betyder, at de første 4 dage, to upper og to lower, bliver normal træning, hvor jeg bare skal lave progression og træne, som jeg nu har gjort i den her uge, og så ugen efter, eller hvad hedder det, de 3 dage efter det, der er jeg så full off og har ingen træning. Og så, ja, ugen efter det, så starter vi den anden fase mod DFNA. Jeg synes faktisk, det har været en rigtig fin fase. Der har været nogle rigtig gode ting, og der har været nogle mindre gode ting. Men alt i alt synes jeg, at det har været rigtig, rigtig fint. I forhold til min vægt, der ligger den på den lidt højere side nu. Jeg har en smule water retention siden jeg kom hjem, fordi jeg vitterligt fra dagen, jeg kom hjem, begyndte at spise på de samme antal kalorier, som jeg gjorde før jeg tog afsted. Så vi ligger stadig på de der cirka 36-3700 kalorier. 190-195 protein, 465-470 gram kulhydrat og 101 gram fedt. Så det er bare det, vi har fortsat nu. Men vægten har slået sig op på et ugentligt gennemsnit for den her uge, for eksempel. Ligger på 78,15 eller noget af den stil. Hvilket også har været lidt stort spring for sidste uge, hvor den lå på 77,5, tror jeg. Så det er sådan et ret stort spring, men i den her uge har jeg også spist rigtig sent. Hvilket betyder, at min morgen weigh-ins har været en lille smule højere. Det er også lidt hurtigt tip, hvis I føler lidt pludselig nogle uger, jeres vægt er højere i gennemsnit, end det har været ugerne før, så kig på, om I har spist det senere aften før, eller stået tidligere op. Det kan godt have ret meget at sige. Jo, en lille hurtigt omkring squat her. Jeg havde min knee slips på her i første gang i meget, meget lang tid. Også første gang i den her fase. Og det gjorde jeg lige pludselig squat 110 sæt af 10. Hvorimod ugen før, der strugglede jeg med at få bare 2 sæt af 10 med 107,5. Det virker ikke som det store. Og det er det i grund heller ikke. Det er ikke sådan mange procents, hvad hedder det, stigning eller noget. Men jeg følte mig langt mere mentalt sikker, kan man sige det på en måde. Det tænker man vel godt. Fordi jeg havde mere varme omkring min knæ. Ikke fordi jeg har problemer med min knæ eller noget. Og det var egentlig også grunden til at stoppe med det. Fordi at, det kan man ikke sige. Fordi jeg tidligere havde, man kan sige, brugt lidt som en pseudoklud, og tænkt, åh, jeg kan ikke squat, hvis jeg ikke har dem på, fordi så går det jo med knæ og out, og alle de der ting. Og så valgte jeg bare at stoppe og sige, fuck it, nu tager jeg dem af, og nu vender jeg bare med til at squat uden, og det gik egentlig helt fint. Jeg lavede masser af progression, jeg havde ikke nogen smerte, det havde jeg i grunden heller ikke før. Men jeg synes, det var rigtig fedt at kunne squat uden knee sleeves. Det gør det også bare meget nemmere sådan generelt, når jeg skal over til sådan og så videre. Men nu prøvede jeg at tage dem på igen, og det tror jeg bare, vi fortsætter med, fordi det var rigtig fedt. Altså, jeg følte mig bare meget mere i øvelsen. Jeg er ikke helt sikker på, hvordan fanden jeg skal klare det. Hvis man har prøvet knee sleeves, enten efter man har holdt en pause fra dem, eller aldrig nogensinde har haft nogen på før, så kender man måske godt den følelse. Man føler sig bare mere sikker.
Det skal siges, nu har jeg fået hack squat tilbage, og jeg har måske hørt mig sige, at jeg hader den her hack squat. Og jeg er stadig ikke sådan super stor fan af den, men jeg er blevet bedre fan af den. Større fan af den igennem den her fase. Man kan sige, af flere grunde. Den første grund er, fordi jeg har lavet høje gentagelser. Det, der har været problemet før, det er, at fordi jeg føler, at den her maskine, hvor man kører på sådan skinner, hvor man siger sådan... Som det forklarer noget. Men hvis jeg prøver den, så det føles lidt som en kører på skinner ikke rigtig frit. Så tung vægt føles utrolig nederen i den her øvelse. Og der var det så bare lidt federe, hvis jeg skulle køre sætter 15, fordi så blev loadet mindre. Så har jeg valgt at tage nisløs på, det hjalp også. Og så startede jeg bare lavt i vægt, da jeg startede øvelsen. Morten satte mig på, det hedder 10-15 gentagelser, hvor jeg skulle skyde efter den høje ende med en rier 1-2. Og det gjorde jeg også, men jeg endte med i den første uge at lave sæt omkring 20, så gik jeg lidt smule længere ned. Jeg steg for hver uge, og jeg tror, jeg stedede noget, der minder om 15, næsten 20 kilo i den her uge siden uge 1, så det er ikke, fordi jeg ikke har steget. Jeg skulle bare lige blive komfortabel med øvelsen først, og det synes jeg også, jeg er blevet sådan, jeg håber jeg faktisk lidt, at den kommer på næste gang, fordi jeg synes faktisk, at det er blevet en rigtig, rigtig fin øvelse. Jeg ved ikke, hvorfor jeg sagde det to gange. Fuck it. Noget nyt, vi også har prøvet, jeg har fået på, det er Myo-sæt, M-Y-O, ikke M-A-Y-O. Og de består af, ja, det er sådan lidt forskellige måder, men jeg har, 4 Myo-sæt i en. Jeg starter med at lave 15 gentagelser med rea 1, så har jeg cirka 10-15 sekunders pause, og så skal jeg køre til rea 1, 10-15 sekunders pause, rea 1, 10-15 sekunders pause, og så rier 1 igen. Det jeg også skal se nu, når jeg ligger der og slapper af og tæller med mine fingre, så har jeg de der 10-15 sekunders pause. Og så kører jeg, man kan sige, indtil jeg har 1 tilbage i tanken. Og som sættene går, falder den ofte, specielt på en øvelse som leg extension, fordi der, man kan sige, den fatig, man opbygger først, så ryger sådan ret godt med indtil det næste. Men en af grundene til, at man gør det, det er, at man kan få en masse gentagelser. Og flere end man kan sige, man vil få i et normalt sæt omkring intensiteten op omkring rig 1. Så man arbejder ret tæt på fældet i rigtig, rigtig mange gentagelser. Hvorimod hvis man lavede et enkelt sæt, så vil det kun være de sidste, der vil gøre det. Så det har egentlig været meget sjovt. Jeg har haft dem i leg extension, lying leg curl og seated calf raise. Jeg har ikke rigtig kunne gøre det i seated calf raise, fordi vores seated calf raise i fitnessrådet har været i stykker alle uger, tror jeg. Der var lige en enkelt uge, hvor jeg prøvede. Men der var den så løs, så jeg sad og sådan slidede rundt, og det var helt forfærdeligt. Så jeg valgte bare at gøre det i Smith i stedet for siddende, selvom den ikke virkede så fint. Men den virkede sådan, som den nu skal. Grunden til, at man kan sige, at de fleste i hvert fald har, både en stående og en siddende. Jeg har stående på min første overkropsdag, og så har jeg siddende på min anden. Calf raises, der at når man laver stående, så rammer den ene del af lægen en lille smule mere den anden, og den... siddende rammer den anden del. Jeg kan ikke lige huske, den ene hedder gastrocnemius. Jeg kan ikke huske, den anden hedder. Det er også fuldstændig meget, så længe jeg ved, hvad forskerne er. Så det kan jo godt være rigtig fint at have både en siddende og en stående med, hvis man gerne vil ramme hele lægen, som ja, hvis man gerne vil store læg, så det er jo meget fint. Den her har jeg heller ikke været super stor fan af, men det er, fordi jeg skulle finde mit groove i den igen. Det synes jeg, jeg gjorde her i sidste uge. I sidste uge af fasen, den cuttede lidt hurtigt, fordi der ikke var mere plads på, skal lige siges. Men jeg fandt den her lige sidste uge, og det gjorde jeg ved, at jeg tvang mig selv til at have min højre skulder lidt smule drejet om og tilbage. Det lyder meget mærkeligt, men den har haft problemer med at ryge frem, når jeg laver mit pres. Så det der har været problemet med den. Men det synes faktisk, den føles meget godt nu. Og det samme har jeg dødløft. Jeg har steget 10 kilo, tror jeg, de sidste 5 uger. Så jeg har bare steget 2,5 kilo per uge. Og her havde jeg så også sætter 10. 6 og 10 skulle ramme den øverste rib range og... cirka med 2 i tanken. Her, det var mit første sæt i går, til min sidste underkropsdag. Og jeg troede faktisk kun, jeg fik 8, fordi sættet føles ulideligt dårligt. Så da jeg kiggede tilbage på det, så talte man kan sige, da jeg så klippet, så havde jeg ramt 10, og så blev jeg faktisk lidt glad. Men det er derfor, jeg kaster mit bælte lige efter det her, fordi jeg blev lidt gal. Men ja, det her, det var jo første gang, jeg håber, jeg er kommet igennem sådan lige vel. Det tror jeg. Det næste bliver en Q&A, så smid nogle kommentarer i kommentarfeltet. Mange tak, fordi I gav os med. Hej.